Fuldkorn er sundt, får vi hele tiden at vide, og vi er blevet bedre til at spise det. Nye tal viser, at der herhjemme bliver spist næsten dobbelt så meget fuldkorn som for bare 5 år siden. Hos virksomheden Linak i Nordborg på Als er der fuldkorn på menuen hver dag. Meget af vores brød er efterhånden fuldkornsbrød. Det drejer sig både om sandwich, og det drejer sig om rugbrød, som vi bruger rigtig meget af. Det glæder de ansatte, der selv er opmærksomme på at spise groft. Jeg får fuldkorn hver dag. Det gør jeg. Men sådan noget som ris og pasta, fuldkornspasta og sådan noget, det er ikke lige mig. Jeg synes selv, jeg spiser en del, men så det er svært at følge med i alle de her mange forskellige kostråd. Fødevarestyrelsen anbefaler, at vi får 75 gram fuldkorn om dagen. Det svarer til 2 skiver rugbrød og en lille portion havregryn. Ifølge nye tal fra DTU Fødevareinstituttet spiser en gennemsnitsdansker i dag 63 gram fuldkorn. For 5 år siden var tallet kun 36 gram om dagen. Det er en stigning, der kan mærkes hos Nymands Bageri i Aabenraa. Inden for de senere år, der er det i hvert fald. Der spiser folk groft, også fordi efterhånden så laver man jo også rugbrødene bløde og lækre, selvom de er grove. Fuldkorn kan være hele kerner, men kernerne kan lige så godt være knækket eller malet til fuldkornsmel. Det vigtigste er, at alle dele af kornet er med, også skallen. Det er med til at forebygge en masse livsstilssygdomme, hjerte-karsygdomme, type 2-diabetes og også visse former for kræft. Og så er det også med til at holde vores mave i gang og holde os mætte i længere tid. Hos bageren i Aabenraa bliver der dog også solgt andet end rugbrød. Jeg forsøger på at spise fuldkorn det meste af tiden. Jeg spiser faktisk fuldkorn til morgen også, altså kigger lidt efter det, men ikke slavisk. Hvidt brød er nu dejligt. Ja, det er. Selvom vi spiser mere fuldkorn, så er det stadig kun 27% af os, der får den anbefalede mængde på hele 75 gram om dagen.